Hvad er du blevet sat til? Overseer nearest site. Ja, det kan jeg godt se. Det ligger tæt på. Nu er jeg blevet 30. Jeg bliver 28. Ja, det giver selvfølgelig et problem. Make papyrus, flot. Det var også en portpapyr. Jeg ved ikke, hvad de laver med papyrus, så de bare ind i skidtet, eller hvad? Ja. Altså, papyrus bruger det, scribes bruger det. Jeg har ingen anden, som commanders bruger det. Godt ved, at de tager røv i det. Ja. Nu har alle mine, de har våben. Ja. Alle mine soldater, eller ikke våben. Nå, gør jeg. Malaria, nå, jamen det manglede jeg da også lige. Armor. Ej, jeg har også malaria, bare roligt. Happiness, dancing and music. Har du bygget din Jordan Shrine til nu? Nej. Bygget tre. Bygget. Det er rigeligt. Ja, nej, det her det virker så meget. Det er også, det gør det så meget nemmere at bygge det op på den her. Det bliver 4-16. En kan tydes, den kan komme på last. Kom nu op med at vine over her. Jeg har kun én beat til. Nå, Guy, hvad er du ved at lave? Vi ser apothecary og skole og hospital. Så stumme kamp, du laver ikke en ski. Hvem er det? Hvem kan stumme kammeren ikke lave noget nu? Jamen, hvem er det, der laver statuer? Husk, ja, det er... Er det ikke stumme kotteren? Hvem var det? Det er stumme kammer, undskyld, jo da. A basal statue is brought to the site, supervised. Ja, det var det. Good day, neighbor. Og så går du igen. Ej. Nu kan se, hvordan der basal statue is. Overseer Needy. Jamen, han er jo gået hjem for at slikke tæer. Hvad hedder han? Han hedder Ekdina Vaskulo. Det er godt, det er fantastisk. Nå, no, hvor er den der salgstatue? Nu skal vi lige have. Okay, most fields, many fields missed, ikke også? De har countet 115 ud af 132. Jeg kan godt lide, det er faktisk rimelig mange fields, de har misset. Det er godt, de er nu. Ja. De har misset 17 fields. Ej, det der, det når jeg fedt af. Men når jeg det, så er det jo ikke det, vi tager, ikke? Det er der altid noget. Ja. Nå, er du ved at spare op til noget, eller? Det er stort. Altså, jeg vil lige prøve at få lavet den der fanden statue. Hvordan gør det? Er der ikke statue af pyramido? Hvorfor er det ikke de der åbne terrar? Mm. Det lever til dem her, der ikke er åbne. De her fucking shrines her, dem må bare ikke være åbne. Den terrar er mit sted, det giver den ikke have. Mm. Vi vil fandme sige sammen med rar nu. See how you like that shit. See how you like them apples. Ja, det er far. Okay. Hello?
Yeah, they pass. See how you like them apples. You like them apples. Yeah. Der er en langtidsvlog inde i en tournament til nu. Har den ikke været der i lang tid før? Nej, nej, den ligger bare ude til 5 minutter. Er det ikke for Good Will Hunting? Altså 12% for det PV. Nu er jeg på 0. Nej, det er PV. Jeg har 15 fine limestone og 42 limestone på den nu. Jeg er sgu lidt interesseret, hvad fanden guy han nu der laver. Du skal ikke bare stå der. Raiders at igen. Hvad side er det den her gang? Jeg gad godt se Raiders stjæle mine limestones. Stjæler de faktisk ting? Ja ja, de går hen, de stjæler mit papyrus. Mit svin. Jeg kom så, lad mig se jer stjæle noget. Hvor er min syn, hvor er min phone guard? Phone guard? Du er en priest, du er ikke en phone guard, hvor er min phone guard? Han er solo i 5 før, eller hvad? Ja. Hvor er phone guard? Du skal ikke stå i dit hus, du skal hen og skyde her. Er det Pungard? Der kommer Pungard! Jeg ved ikke om det er ham. Ham her hedder en anden Red Mother Sharpe. Hvad hedder den anden? Det kan jeg ikke huske. Nu har vi en anden Red, så ser vi om han med Punger. Hvis han gør det, så husker vi ham. Noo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 
ikke engang klar. Hvorfor er det altid mig, der dør først? Hvorfor er det aldrig dig? Fordi jeg husker at pause spillet. Pause er det faktisk helt en gang imellem. Gør det ikke, ikke med vilje, vel, men altså. Det sker. Hvor gammel er du? Jeg er lige blevet 29. Hold nu kæft, hvad det var 32? What the fuck nu? Det er på den måde, at jeg ikke kan dø først. Det kan jeg da se, hvis du cheater på den måde. Ja, pisse godt, pisse godt. Ej, det er et kraftigt nyt, at se, det her det ligner at sige. Nå, jamen så skal jeg lige blive 3 år, nej 4 år ældre. Så vinder jeg. Yep. Og så kommer min 32-årige søn til tronen. Ja, ikke? Jo. Præcis. Jeg er lige ved at plante træer, det er vigtigt for mig. Det er meget vigtigt her for samfundet lige at plante en træ. Jeg kan lige så godt bruge tiden på et eller andet, mens jeg er ved at spare ting op, så jeg kan bygge. Ja. Mange bækker har du egentlig? 497. What? Hvad? Jeg er blevet 30. Hvad? Jeg er blevet 30. Jamen det er lige blevet. Hvorfor har du så mange bricks? Jeg har 10 brick makers. Jeg har kun 461. Nu er der jo flere. Jeg prøver. Nu er der flere. Nu er det rart, at jeg også siger. Så kan det godt blive. Så bliver det lige det pushy. Det er bare jeg siger. Gå. Ja, det er 61, det er satisfied. Ej, Overgy, du kan ikke gå into basal curry. Nej, det får du simpelthen ikke lov til, det der. Nope, pyramid construction tilbage. Du kan ikke gå hen og lave flere basal curry sten.
Hvor mange kan der fandme heller ikke blive brugt? Jeg vil altså gerne have lidt mere lidt mere you know. Noget mere demo. When you grow up, you will make great things that will last forever. Så hvem er Harper? Er der ikke et sted, hvor man kan aflægge? Er der ikke noget sted, hvor man kan... Det ligner en kvinde. Men er virkeligheden, hvad han... Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvad han er blevet for. Nej, det plejer man at kunne se sådan en hispist. Ja, det ved jeg ikke. Jeg har ikke det. Det kan vi finde ud af. Er der ikke en eller anden måde at fjerne papyrus fra de her papyrus maker? Fordi ham her, han er max papyrus ready. Og jeg kunne egentlig godt tænke mig at tage noget fra ham, så han begyndte at lave noget mere. Ja. She's a patron of the Luna. Men kan man så ikke lave et eller andet sted, hvor man kan transportere det hen? Hvad hedder det? Sådan... Jeg ved ikke om cargo drop-off point. Nej, vi gør det på det cargo drop-off point. Jeg sidder lige med uden. Det må man da ikke. Rage sætter noget af det, jeg sætter. Rage sætter 60 i reserve, eller vi sætter 150 i reserve her. Så må du jo bede til at lave noget. Så skal vi se, hvad der sker. Hvis du kan gøre det med break, så smider de det bare over på breakyarden. Ja. Fordi ikke max. Det er ligefrem verdens højeste tempo, min labor, så... Han er ikke særlig god til at piske dem. Men det synes jeg, det er heller ikke det. Get those fucking limestones, guys. Jeg har 70 nu. Det er nok. Jeg er 11. Så er min pyramide nok blive færdig. Den er 60%. Tror jeg ikke. Hvis den nu bliver 30, så kan det blive mere. Nej, det er godt. Ja. Jeg er jo blevet 30. Ja, det gør det også. Ja, ja. Jeg skal nok blive 33 på ugen. Ja, ja. Du bliver assassin hele. Ej, nej, jeg kender noget til. Hvorfor er det så svært at lave på bios? Jeg har lige prøvet at lave det. Fra ham, mand? Jeg vil virkelig gerne fjerne det fra ham. Nej, jeg ville gerne fjerne det. Ja. Men det tror jeg bare ikke er muligt, så. Jeg tror ikke spillet at tænke over, at det skulle være en mulighed. Nej. Så må vi jo lave nogle flere på Pyrus Makers, ikke? Det må jo være vejen udenom det. Så er det lidt åndssvagt, men... Ja. Lad os se herovre. To procent. Stille og roligt. 2%.
Du kommer og henter mig, jeg er fuldt sejt. Hvor meget på bios har du nu? 213. Kæft, man. Hvor mange på bios makers har du lige? 2. What? Jeg importerer på bios. Nå. Ja. Der var en by helt oppe i toppen, som fik noget. Jamen, jeg er jo ikke gået op i toppen, fordi jeg blev bange for det, du sagde. Ja, men det er også det, her. Men altså. Så hårde er de raids altså heller ikke. Det er ikke ligefrem fordi nej, du kommer. Nej, jeg gider da bare ikke have dem til at være stor og være irriterende. Det har jeg ikke brug for. Så ja. Det har jeg ikke gjort. Nej. Nå, jeg tager lige 18 sten til. Ui, jeg er blevet 31. Mega. Nej. Har en mistanke om, at 4 mennesker ikke kan slæbe de der sten. Så er der same raiders attack igen. Det er med der en farve. Nej. Det skal jeg ikke. Det tror jeg. Jamen, nej, plague. Sådan er det. Jeg angriber ikke mit palads, vel? Jeppe? Mm-hmm. Hvad er det, du har fået dem til? Jeg angriber ikke mit palads. Ja, det gør. City guard! Ja, så er der malaria. Ej, de angriber kraftigt. De går ind i mit palads. Jeppe! Jeppe! Åh, det kunne være humor, hvis det skete, dude. Det ville fandme være sjovt, det ville. Nej! Jeg kan ikke lige gå ud hvad derfra. Hvad er 55% vi har galt 5? Det er 140. Det er ikke nok. Nej, det kan vi kigge, hvis bare lige ind og stjæle. Nå, jeg tror lige, de har sat den lidt i farve. Det kunne altid være sjovt. Jeg er fandme også bange for, det gjorde. Ej, der kommer jeg. Uff. Nu kom du lige der. Var det nice? Ja, det var nøjeligt. Og jeg blev endda boret. Det er det bedste. Make for pyrus. Hvorfor har jeg ingen papyrus? Den er jo egentlig stor, den her. Den er jo godt. Nej. Men nej, jeg tænkte på pyramiden. Ja, er den okay? Den er så, den er relativt. Your prestige is rising. It's rising. Hold kæft, mand. Hvorfor har du hacker så meget? Hvad sagde den af det? Spin? Hvad er det? Build a monument. Here. Oh, nice. Jeg skal have noget stil. Fuck, man skal have noget på stil. Man skal lige op på 100 eller noget. Hold nu kæft, man. Det skal du op på. Ved du, hvad min prestige er? Nej. 19. Jamen, det sker jo selv. Okay, nu kan vi fandme ind med det for i dag af. Og vi bruger til for ikke at lave noget. Ja.
Jeg skal se, at flere common shops i den kan jeg se. Hvor får man så noget som om det fra? Common shops, det bygger du. Nej. Fint. Jeg skal lige bruge den til at tænde. Men nej, det er ikke der. Malaria, fisk. Jeg har også lige slået af min kæs, det er så. Ja, så du savnede jo et eller andet. Make fucking papyrus, eller jeg går amok. Jeg har 141. Fuck, son of a bitch, man. Okay, det her er nok super. Det skal vi den der skille flere. Det er lige trade for dyre, det kunne jeg også. Ja, nej, de er provider. Så det var den der Nakalaske, Baske, Daske, du tog op til. Ja, Nukarati. Ja, Naukratis der, ja. Var der der, der var Raiders, eller hvad? Ja, de er lige til venstre for. Der er faktisk to til venstre for. Okay, så ved jeg, at de er der. Det er selvfølgelig ikke dem at udnytte til min fordel, altså ikke tage dem. Come on. Make papyrus. Jeg har 8 papyrus, make. Jeg sidder de alle sammen bare i en rundkreds og onanerer på hinanden. Det kan også være sjovt. Goddamn, jeg har noget at sige. Det er derfor, man ikke skal holde springfest, eller? Man skal bare lade være. Det er så nemt. Come on, make that fucking papyrus, brah. Hvordan kan det være så svært at holde sin papyrus op? Jeg har 2 scribes! Hvad sker der, mand? Jeg har 8 papyrus. Nej, jeg har 8 papyrus, men ikke har 2 scribes. Der er et eller andet gen, der er vi enige. Ja, det er der godt nok. Jamen, han er ved at dø, jeg er blevet. Og hvad er du oppe på at tage stige nu? 49. Jeg er på 19. Hvad? Well. Alt sammen fra min forlås. Altså så. Jeg har en. Jeg har 5 fra min smålmæs tilbage. Shit, man. Jeg har 5 villagers tilbage. Jeg beskidt i drejsing. Enemy found. Son of a bitch! Nej, så er jeg på 39. Jeg skal en brief mere. Your prestige. Hold nu kæft, man. Det er jo skid. Du har aktiveret din skid, fordi min gik op. Gjorde du ikke? Du er så sej med din cheese, hva? Ja. Ja, det er faktisk ret dejligt. Nå. Build wall, guys! Build it! Jesus Kristus.
Jesus Christ, det er væk af dyr. Yep. Ui, jeg er 32. Så Jeppe, nu kører vi. Skal jeg lige aktivere mit hack, så jeg ikke kan dø. Hvor mange bricks kan det her til at få den gang? Build! Your prestige is rising. Nå, kræver godt. 50 tons. Wow, hvordan fik du lige pludselig så meget? Ja. Din pyramide er færdig. Fucking hacker, man. Nej, det er ikke flot. Ja. Der er 30 for 1 flot. Ja, ja. Skal jeg breathe mere? Det går helt galt det her. Alle er ved at dø. Folk er sådan pissed off her. Jeg forstår ikke deres problem. Du skal ikke bare gå derhen. Så kan du få alt det præstepik du gerne vil have. Altså satan, man. Vi vil virkelig gerne have meget præstepik. Skal jeg love for. Så altså, jeg får ikke nok præstepik. Nellig dø. I tre hus hen og så til venstre. Hvad er du whine over? Poor condition. Bare fordi du er ved at dø af malaria og pest, ikke også? Hvad whiner I så over? Amunen? Jamen, I vil jo have 10.000 guder, mand. Jeg har dem alle sammen. Du kan bare gøre det for mig. Jamen, det virker. Min by er en lille smule for stor. Nej, det er ikke stille, at du producerer i din by. Det gør de sgu her. Uha, er det fordi du er ved at dø? Ja, det er. Men det kan jo ikke være mit problem. Hvad har I tænkt jer at bygge den der mur, eller hvad? Oh, my prestige is rising, Niklas 58. Hold nu kæft. Gør det godt, når du ser. Hvad er din prestige nu, Niklas? 55. Ha, det er prøvet at rejse. Ja. Og nu har I fået det hospital mere. Er I glade nu, eller hvad? Har I gjort det med en geni indtil nu? Kommer vi bare til at tage hele spillet. Ej, hvor går det skidt byg, det her. Byg den fucking væg, Jesus Kristus, mand. Og så er der Raiders. Hvor kommer de fra? Ikke jeg i hvert fald. Nå, det er lige her. Hvad vil I gerne stjæle fra, hva? Labors traveling. Det er ikke ligefrem amazing det her, hva'? Ej. De gik faktisk ind og stjal mit papyrus. Kræftedeme at tro, hvad man skal finde sig i. Har I stjålet løg? Åh oh, nej da.
Ej, der er fandme væk, drenge. Nu går jeg op til min scribe. Nej, jeg skal have nogle flere guard posts. Hold kæft, jeg har bygget mig. Hold kæft, det er en stor væg, jeg har bygget mig her, mand. Jeg har gerne blivet væk, jeg ved. Nå, de kajtede en af mine soldater, så nu er han stoppet. Jeg kan ikke blive med. Så. Så har vi 12 break med. Jeg har ikke nok farms, så det er aldrig fedt. Hvor kæft, hvor skal jeg have flere farms, Niklas? Ja. Jeg ikke har bygget, wow, Jesus Kristus i himmel, mand. Okay. Så jeg har... Jeg er blevet 33 pro skills, man. Hvad sagde du, Hækker? At jeg blev 33. Ja, Hækker? Ja? Det kan du. Fucking plague igen, really? Jeg vil blive sindssygt, Niklas. Jeg ved ikke helt, hvad jeg skal gøre. Jeg synes bare, at vi har nye og nye shrines, og hver gang jeg laver shrines, så vil de have et andet shrine. Hvad er det 14? Jamen, jeg kan jo ikke have 14 i alle mine dele af byen, vel? Nå, det er det skete, hvor det virker. Raiders attacking! Go army! Hvor er de? Raiders! Where is army, guys? What are they doing? Going to attack? Yes, thank you very much!
That's not attacking, that's carrying bread. Not exactly what I had in mind. Ooh, did I win? Malaya reported. Jesus. No, Commander left active duty, not the greatest time. I'd just like to say this is not what I had in mind. Hmm? Why did Commander leave under attack? What the fuck is this shit? Doesn't believe anymore. Og du står i, lige fornede om du står i, ja, nej, det er der ikke, så det virker fint. Det kan du godt stå over, det er fedt. Oh, wait. Åh, oh, kæft, jeg har en stor væg. Men jeg har en halvdel af venstre side herinde. Det virker ikke skide. Så går de bare ind en anden en gang, det er lidt lige ind til military quarter, så bliver der stoppet. Nu skal jeg lige have stoppet min limestone her. Hvor er du henne? Ikke min limestone, fine limestone, der. Dykke dykke. Jeg får en ny skype. Jeg kan se, at jeg ikke kunne finde ud af at kælde. Åh, pyramide. 24% lækker. Så langt er dit væg, man. There's been no tending to the guard. You're providing help here. Right, you provide help here. And then you do a burying people and education, yes? And you provide help there as well. Okay. I'll put it on the first farm, yeah. Op på, at de tager pis på mig. Hvem? De der farmers. Det er da, de kører fra dig. Nej, de... Man kan ikke bede til 10 guder på én gang. Jo, det kan man jo. Nej. Hvis du er en irriterende farmer i et... Hvorfor er du ikke bare bygger alle shrines? Det er jo 114 fix, dude. Ja, men der er jo ikke plads bare... til dem alle sammen, mand. Lad mig lige se, hvordan du har det, Ja, det er jo kaos, det her. Giv mig lige et ord, hvor du bliver. Bare kunne vi køre lidt rundt, så jeg kan se det. Ja, det kan du da godt gøre, mand. Snakker du om? Hvor? Hvis du bygger den nede til venstre i byen, hvis du bare bygger 14 shrines der, op langs siden på den. Men så får jeg vel problemer med, at de stakkels noblemænd ikke kan nå deres. Jamen, hvis du bygger den op fra der, op fra hvor du har dine masterbager og sådan noget, hvis du bygger dem derude, det tror jeg også godt virker. Det er cirka den rækkevidde, der har længst fra min by også. Mm. Ja. Det tror jeg faktisk, det kan virke. Prøv. Jeg prøver.
Nu er vi nede på sommer, det er okay. Nu brokker de så bare over Spring Festival. Ja, det får de. Nej, det gør de. Hvor er en grænse? Der er 25% på NPM. Du har der den. Ja, jeg er kun på 7. Ja. Gud, jeg er 34, mand! Hvor kæft, du cheater bare, du hvad? Det gør ikke plads, du bliver så gammel hver gang, du må jo cheat. Jeg vil alligevel have lov at sige, at det er fandme et dårligt cheat. Ja, men cheater. Ej, så er det Raiders igen. Hvor kommer jeg så fra den her gang? Som er det jer? But Raiders of the Lost Ark. Vi er lige 15. Ja, der kommer det. Ah, vi er i den markedsplads. Noobs. Ingen gang min. Ja. Raid min labors. Hvad bliver det næste? Raid min farmers. Okay. Ja, nu ved jeg, hvordan man holder de her byer under kontrol med B, siden det er der altid noget. Ja. Yeah, I know people want to adore what his face. I'm working on it. Jeg skal ligesom have nogle store, stile ting først, før jeg kan gøre det. Ja. No. What did I just do? Something did not that one. Ja, du har fået en rigtig idé, Niklas, med de der grounds der. Jeg tror, det kommer til at virke derfra. Ja, det er sådan lidt mere. Derovre,
That's a big fast. Vi er så bliver de sidste tre svejne til aldrig åbne, fordi at han på en dag, der kan han finde med, der finde med 11. Så det skal han til. Men du har også bedre til det. Jo jo. Er der et eller andet helt galt? Er det godt, at min mur ikke er færdig, nu var de ved, der skal. Kommer de altid fra det samme sted? Ej. Hvad er det der? Nå, de bliver nødt til at komme fra det samme sted, når min mor er færdig. Jeg er en af de fire, der bare går ind, når min mor er. In which case, I'm gonna be missed and impressed. Thank you, thank you. Så hurtigt. Det er vand, det er lige stærkt. Ja. Det er jo ikke fordi det er vanvittigt. Nej, det er det. Jeg har en mistanke om, at min farmer ikke vil gå så langt. Nej. Hvorhen? Det er op til din shrine. Det skal nok op til din shrine, bare Ole. Ja, jamen det glæder jeg mig til. Skal jeg bare så slette alle de andre? Ja, du skal nok lige vente på, at de bliver klar. Og du skal altid huske dine to fisk deroppe. Ja, ja. Så er mindre end to, så virker det ikke. Jeg har stadig en fucking langtale, så det er det hele. Det var stille. Nej, det er fint! Det kan være, at de skal bygge en taber med tilbage egentlig. Ja. Kom, det til at skulle presse af, ja. Monument Arthur. Kræver bare så meget. Og hvad? Det der Harth og stil der er pis, kræver kraftedeme med 100 prestige. Ja, det ved jeg godt. Jeg er i gang. Kunne vi ikke snyde på eller jeg mener, om vi kunne snyde? Ja, det vil jeg snyde. Your prestige. Sådan, prestige rising. Hvad er det på? 66, det er jo ingenting. Ja, det er fast. Det bliver da ikke helt. Jeg tvivler. Ah, pyramiden kan sgu godt presse den op. Ja, ja. Ja. Det var godt, okay. Jeg er blevet 35. Hold nu kæft. Det er ikke at svine, mand. Du cheater så meget. Du cheater så meget. Det er helt utroligt, mand. Jeg glæder mig til din 48-årige søn kom på tronen, når du er blevet 43. Ja ja, men altså, det skal ikke være sandsynligt det her spil, det skal bare være der. Mangler lige en sten. Giv mig en sten. Det der er tatti sten, det kan give mig en. Giv mig 11 sten. Lad være at tage min sten. Jeg må stjæle min sten. Har du ikke noget sten? Sten? Du har 14 sten, Niklas, tillykke. Nu har du flere sten. Det er også fordi, jeg eksporter det der psykopat sted der. Skal nogle flere brickmakers? Skal vi satan se, hvem der kan... Eksporter det 200 sten! What? Hvor til? Ja, nu skal vi se, hvem der vinder her. Det kan da godt være, Niklas. Hvad fanden er det for en well-site der, du har fundet? Lad os se. Your prestige. Ja, prestige rising. Så. Ja, det er fint. Nu skal vi sat med se, hvem der vinder her. For helvede, det kræver mange sten, Niklas. What the serious fuck?
Ja. Har du virkelig taget den? Selvfølgelig. Du kan, har du nok sten? Nej, du har ikke. Selvfølgelig. Jeg vil også være med, jeg laver nogle bricks. Go, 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 jeg laver nogle brickmakers. Let's do this, Niklas. Hvor mange brickmakers får du i smule? Altså, jeg kan tælle til... Skal jeg lige være færdig, helst med 1, 2, 3... Ja, hvordan var det tal? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20... 22, 24 brickmakers. Kom så! Fanden vil ikke eksportere 200 sten ad gangen. Jeg må også være med, du skal se, hvad får jeg her? Hvad er det, hvor de er henne? Hvad ligger de under? Altså brickmakers. Ja, her, okay. Okay, men vent, lad mig lige bygge den færd. Havde du 22? Ja, jeg eksporter også 1000 mad. Så meget. Det er fordi, jeg skal op og have det der lorte ting der. Og det kræver sten og prestige. Der vil bare ud alle steder. Men det kræver kraft, det er med meget mad. Er du sindssyg? Nu er min mega halv færdig nu, faktisk. Jeg har hegnet ind op til helt nede fra bunden af, ikke stort set. Og så hele vejen op til de der bjerge, der er der. Og hele vejen ud til vandet også. Det ved jeg ikke. Ja, nej. Det virker ikke en skid. Nå. Det hjælper ikke, fordi de der raiders der, de er jo ikke svære at tage alligevel. Åh, oh, nej, på dem eller. Jeg troede, de bare gik igennem væggen. Nå, nej, da. Skal vi høre. Bare så meget cheater de heller ikke. Nej. Så, drenge. Okay. Ja, nu laver jeg nogle brickworks her, kan jeg se. Lad os se, hvad vi kommer op på her. 24 brickworks, let's do this, bro! Må vi se, om det er nok. Jeg skal også have noget mere på byen, så jeg ved, at de skal have 50 eller sådan noget, er det ikke? Jo, det er sgu egentlig rigtig nok. 50? Fuck! Men jeg får jo importeret 20. Ja, det er jo ikke nok. Det er jo ikke nok! Nå. Du laver noget for byen, så det kan jeg godt fortælle dig. Hvad er med leje? Det er fedt. Skal Raiders. Lave noget. Skal vi også lige have en plague eller et eller andet, eller en meteorstorm? Synes vi savner. Ja, det lyder så. Hvor kommer de fra? Make bricks, guys! Make them! Stop det der, jeg har fået min statue, jeg gider ikke have flere. Stop! Nej! Fuck! Jeg kan til at sende den ned til small statue, fordi jeg bliver forjuet. Son of bitch! Stop! Det er godt. Der har aldrig nogen snart. Piss. Noget seriøst piss. Men problemet er, at hvis de kommer overfra, ikke også, så går de bare ud på der, hvor jeg står græs eller mad, ikke også? Ja. Og så går de bare udenom væggen der, så den er ikke super effektiv. Kom så, drenge. Make brick. Og så skal vi have en big job på noget. Vi har 12 hernede. Det kan gøre sådan her. Så må det være nok. Fuck, jeg har mange craftsmen nu, man! Du har mange hvad? Jeg har mange craftsmen nu, dude! Jeg har 60 craftsmen! Ja, nå, du har fået bygget noget papyrus, skal jeg høre. Ja. Jeg kan lige love dig, hvad jeg har. Vi må se, hvor sure de bliver, før jeg lige smadrer på tempen.
mange brickworks. Vi gør det flere brickworks, din hacker. Nej, nej, det er papyrus. Okay. Satan, den pusher altså op, når de bliver lavet. Den sprang fra 44 til 67, bare ligesom bum. 78. Jeg har altså en mistanke om, at det er det nok. Jeg er ikke sikker, jeg tror ikke, det er nok det her. Det tror jeg altså heller ikke. Jeg tror ikke, det er nok Big Nick at skrive. Jeg laver nogle flere. Jeg laver 6 mere. Så er jeg på 30. Det er fandme. Jeg når ikke over 100. Det gør jeg så. Nej. Det gider, jeg ved godt, at jeg er kommet til at establish det her, det gider jeg ikke, så. Jeg vil ikke have jeres lorte ting. Ja, må jeg snart få min tequis, eller hvad fanden sker der her for det her trade system? Åh, jeg har fået den, det er fedt. Jeg er blevet 36. Now your army is approaching, proceeding to this destination soon. Kom så, Raiders! Nu skal I fandme dø, skal I bøsse røv, nu kommer jeg ud og smadrer jer. Vidste du godt, du kunne det? Nå, det kan du gode snart om. Hvordan? Hva? Hva? Du skal, hvis du kigger på, hvis du kigger på de der Raider ting, ikke? Så kan du se, hvad du skal bruge til det. Så for eksempel først, der skal du bruge nogle turkiser, ikke? Nå, ja, okay, så du køber den faktisk væk. Nej. Du skal bare bruge det til at tage dig ud. Jeg ved ikke, hvorfor du skal. Der står, du går ud perhaps they can be bought off with some of our wealth. Så du bestikker dem til at lade være med at angribe dig. Det er lidt wussy-agtigt, synes jeg måske. Så bliver du ved med at blive angrebet, man. Så what do I care? Jeg gider ikke se på dem mere. Hvad er de her, de vil have? De vil have noget gold, vil det ikke jo? Så finder vi gold, lige noget hente noget gold. Make bricks, guys! Igen. Ej, hold kæft, vi skal bruge mange bricks til det der. Ja. Hvor mange brickworks har jeg? Jeg har 30. Og 12 på views, det må fandme være nok, dude. Det må. Jamen jeg... Ej, det er jo ikke godt nok det her. Lige forlade nogle flere comic shops til det her. Men jeg har været 6, 12, 18, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Jeg har 36, er det stadig nok? 36. Hvorfor er det ikke, hvordan kan det ikke være nok? Det ved jeg da ikke. Det er sgu da nok for mig, så må det sgu også være nok for dig. Jamen, jeg har 0. Det bruger selvfølgelig også lidt selv, 1500 food og 5 envoys for at gå derud i ørken. What the fuck? Ja, præcis. Der er nødt til at se, hvad det sker. Nu må vi se, om jeg kan holde det nok op, eller jeg skal endnu flere breakwork. Oh, my god, Jesus rising. Op for 70. Nej. Se, hver gang jeg laver 11, så bliver det puff væk. Rigtig lige puff. Jeg er på 0 breaks. Ja. Jeg er på 0 breaks. Det er bare smask og tænd, så kommer de og stjæler. Oh, fuck, det er ikke nok det her, dude. What the fuck? Det er det, jeg siger.
Det er ikke pas. Og hvad man kan gøre? Steel, bliss, coin, merchants. Nope. Is he no way out? Is he no way out? Vi har break works, dude. Jamen, jeg er på 36. Det må... Jeg er på 38 nu. Det er sikkert ikke nok. Nu får vi se. Hold kæft, det er vildt, man. Ja, det er altså sådan en upkeep, der vil noget. Nu er på 118 bricks. Kommer de at stjæle lige med. Jeg ved godt, at vi tager den der fra, ikke? Og så klarer man ikke det, vi så får. Ja, så kan så. Så mangler vi ikke bricks længere. Ej, det hiver altså også meget fugl. Ja, se, jeg er 1700 fugl. What the fuck? Jeg ligger fandme også og danser dernede af. Det er jo sindssyge mængder. Ja, det er. Jeg kan ikke holde nogen af mine andre breaker, kan jeg mærke. Fuck dig, sidder jeg. Nej, vi ved ikke lave skib alligevel. Ja, jeg ved godt, I ikke kan could not go hunting, you could not sail on yard. Jeg er lidt ligeglad. Jeg har ikke flere villagers. What, det er det. Det gør du i... Jeg har også 0 villagers. Ja. Ja, hvordan er man får flere villagers? Det ved jeg, det tror jeg ikke man kan. Så skal de jo immigrere hen til en. Mm. Så kan jeg i hvert fald ikke lave flere breakwoods. Fuck! Jeg skal bruge flere villagers, dude! Det, ja, det er ikke muligt. Det skal jeg. Jamen, ja. No. Har jeg virkelig brugt alle villages på hele mappet? Ja. Ja, jeg har så. What the fuck? Ui, jeg er kommet over 290 sten, mand. Jeg er på 305. Jo. Yeah. Så sletter vi fandme nogle labors. Nej, det kan jeg ikke. Nej, de skal bygge på mig. Son of a bitch! Mange servants har jeg. 3. Dammit. Og når de er færdige med at bygge en pyramide, ja. Så kan de også gå og, så kan de også gå og lave en break. 214 sten, Niklas. Så det er over. Køben 22, ja, det er over, det er over. Du er 37. Jeg er din hack, ikke? Var det blevet 43 sidste spil, eller sådan noget? Nu er jeg helvede ikke. Ej, så er Raiders Attacks igen. I det mindste er der guards den her gang. Okay, så jeg har 38 blikvæg, Niklas. Det er nok. Ja, jeg har 36, det er også nok. Okay, fint. Jeg har desværre gået ind til 63 farm og så på hovedet til min blikvæg. Fra 58, men det må jeg nok det. Det var godt. Ej, men nu har jeg 3 scribes til at work, så jeg fortalte alle fine til dig. Det går ind til dem. Nu kan jeg faktisk ikke bygge mere. Du har ret, jeg kan ikke bygge mere. Så det er det her, vi har at gøre med. 332 sten, jeg tror det går.
Nej, enemy raiders found, son of a bitch. Hvor fandt du dem hen? Ja, det er kraftedeme godt spørgsmål, de er tilbage igen. De fik dig til at betale. Har de noget ud af det? Ja, de er ikke kommet i et lille stykke tid, uha. Nej, jeg fik noget mere, ud af det. Ja. Vi kan lobe op deres kugler. Jeg fik noget map mere med, som jeg kan bruge. Oh. Ja. Så nu er jeg på vej over til den anden. Den jeg købte den af. Jeg vil sige, det jeg gjorde, den... Jeg fik to ting der, ikke også? Den ene kostede 5 invoice og 2.000 food eller sådan noget, så den er på vej ud til nu. Mm. Så se hvad den er. Jeg skal lige op på 5 invoice igen. I gengæld er min væg snart der. Ja. Jeg ser, hvor mængden er lavet ud. Kom her, der er den. Okay, mængden af breaks og perfuse, jeg får i den her data. Den her? Ja. Jeg er mere på, hvordan det er. Men der må sgu da komme flere mennesker, når hvad hedder, de får børn og sådan noget. Oh, what the fuck? Hvor mange merchants fik jeg lige? Oh, Jesus, dude. Du er en deadly monkey. Ooh, that was so worth it. Jeg fik easy driving. Men betyder det også, at jeg ikke kan have flere common shops? Ja. Jamen, jeg kan bruge dem. Det vil jeg jo mene. Nu må jeg lige se. Nå, a new shop keep us on the way. Okay. Åh, der kommer lige så stille mennesker, Niklas, der gør. Ja. Så tror jeg, at børnene, de også lige har en indkring. Ja, jeg tror, du har ret. De kommer dør lige folk jo også på et eller andet tidspunkt, og så... Så lidt noget pis. Jeg ved ikke, om det har en indvirkning. Ja. Jeg er på vej op på 57 farmers nu i hvert fald. Og op igen på 10 labor. Så det går op. Det er godt nok. Og så bare, når du bygger sådan nogle ting der, så tager du det fra farmers. Fordi nu har jeg lige bygget 4 shopkeepers, ikke? Jo. Og jeg har gået 4 ned i farmers. Oh, ja, det kan jeg godt se. Giv mig nu mit fucking guld, mand. Hvad er din, hvad er din præcis, Niklas? Den er 89. Mindre min, kan jeg se. 81. Åh, El Pyramidus. 33%. Export 2170 food, man.
That's all. Your prestige is rising. Nice. We're playing a few. Penny. Still a few. No, I don't want to climb it down. Raider, so it's safety, whatever. Oh, really the confuser to me. Oh, I hang up food because I need to be a raider. Then. Nå, no, Raiders. Nu kan I kun gå en vej ind, det var falsk, hva'? The wall is done. Entry mid is not even close. How long was it? Entry mid? Not even close to that. Men ja, det går hurtigere, når du kommer til stonecutter, så. Ja, ja, heldigvis. Vi er blevet 48. Det er stille med tid. Talking? Purely it's mid. Whatever the fuck that is. Oh, and I was swimming. I don't know. Ooh, they're dead, bro. Man kan sgu klikke på en bygning, og så holde shift nede, så se hvem der burde have noget med den bygning. Det er ikke helt fantastisk, men alligevel, så holder den, skrive på, hvem der kommer hen til den bygning. Den er for fucking malaria. Really? Begge dele, really? Jeg fik lige begge dele, Helena. Når du fik plague og malaria. Ja, det er fandme skønt. Ja, det er fint. Exactly what I wanted. Ja, jamen, de er lige så stille med de her ting her. Det skal gøre. Nu er jeg snart oppe på Max Kapacitet igen. Og kæft, jeg får mange page view. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre med dem. Du kunne det ved jeg ikke. Hvor mange breaks er du på? 157. 706. Jeg har ikke stoppet den, har jeg? Nej, nej, det er ikke det. Okay.
Ej, jeg laver mange drinks, det er sindssygt mængde det her. Ej, jeg ved ikke, hvordan det er så galt. Oh, the pitch has lit him in the unit, five out of here, so. So, we're 25% complete. Ah, den her der. Mangler 40 limestone, og 24 fine limestone op den nu. Det er der, man skal trykke til video. Ja, men der er en anden knap i spillet. Så jeg kan indtage det, eller ikke. Ah, okay. Jeg har ikke behøvet mig at benytte mig af den endnu. Så jeg ved ikke om den virker eller ej. Mange common rares. Everybody common rares. Common rares is the biggest problem in my city. Ja, jeg har også noget lignende. Jeg har fundet en lille måde at få styr på det her på. Byg dem! Base for pause, og så sæt dem til, hvad de skal være, fordi så er der ikke åndssvage beboere, der går ind foran dig. Mm. Og så de trykker forkert og sådan noget. Så må vi tage nogle farmers væk igen, og så er det med det her common job. Catch it. Go! Jeg ved ikke, hvad min Opa siger her med det der. Det er meget fedt, det der Princess Wall, den er egentlig forkert at sige. Der er ikke nogen derovre fra. Hvorfor er din Opa siger ikke, at de arbejder på din de penge? Det er fordi, at jeg sagde, at han skulle lave nearest ting. Men det er tydeligvis ikke til min. Nej. Den ligger jo alt for langt væk. Ja. Grunden til, at man kan se den, det er fordi, at den er meget, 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 meget stor. Vi er blevet 39. Ja, men det er en butikker. Det er en, der har sine butikker. Hvordan går det med dit worshipping, efter du har bygget alle dem der forresten? Ja, det er det samme. Så det ja, tror jeg sgu, det fungerer. Ja. De vil faktisk gå rimelig langt, når de bliver disparate nok, så længe de er der alle sammen. Så virker det altså, det kører sådan i balance, det ved ikke på festival eller noget. Men jeg overvejer, om man kan gøre det samme med sådan noget som common shops. Ja, det er der mener du. Gør sådan her, det er det, jeg har gjort. Ja, altså lave sådan et lille område bare med vanvittigt mange common shops. Det har jeg, det ja. Virker. Ja, så er det selvfølgelig, når du begynder at udvide super meget by, så bliver det selvfølgelig et problem. Men problemet med common shop, det er, at de har bare ikke nok dimmer. Nej. Det er bare svært for mig at generate nok ting til at sælge. Fordi alle skal bruge det. Hvad fik du der, Niklas? Det er large, er det basalt granit, hvad hedder den? Obelisker. Altså, den er obelisker nu, ikke? Jamen, det er nemt.
Det er nemme point. Og det tager ikke 10 år med... Nå, nej, hvad? Jeg vil være en af jer, det er lige bedst. Jeg vil også lave noget, det er lige så. Jeg vil også lave noget, det er lige så. Det er et kaffe, det. Hvad? Så er det godt, jeg har lavet være med det. Ej, du skal ikke gøre det engang. Nej. Okay, nej, det skal du ikke. Men jeg vil anbefale det. Ej, shit. Du får altså noget ud af at gøre det. Det gør du. Og lige meget hvor meget. Det siger ikke også. Så får du altså noget ud af det. Jo. Nu skal jeg bare lige komme med et skib. Skal jeg et skib? Hvad er det? Ah, okay, et stort skib. Der kommer. Super. It's all I need. Nej, nu gider jeg ikke betale 750 mad. I have so much seen. Too few bot landings, yes. Thank you very much. I've noticed there are too few, but I can't see jack shit about it. Ej, parker nu det skib, for helvede. Hold kæft, den er stor. Okay. Det er måske. Hvad siger du? Det er en gazelle. Det er jo en penis, de går med der. Det er farverens store... Det er farverens nye dildo. Hold kæft, det står. Hvad fanden er det? Det er en obelisk. Jeg skal bare lige have nogen til at... Nå, hvad siger han egentlig? Det er smik på den. Obelisk! Jeg skal bruge noget tin, kan jeg se. Hvor får jeg tin fra? Det får jeg herfra. Jeg har ikke nok invoice. Der er et eller andet her. Hvad er det her? Red Baboon Mercenary. Send an enemy to contact you. Band of mercies and establish an alliance. Ja, det kan jeg da love dig, for jeg skal med. Det skal være noget tin. Hvad laver du? Tag nu lidt sammen i stedet for det der. Har de været ude at hente dildoen? Ja, skal have nogen indvåg, jeg tænkte. Hvad er det store obelisker, du henter, eller hvad? Ja, det gør egentlig, yes. Så, tag den nu. Nej. Du skal få nogen indvåg. More penis. Less jacking around. Du is on 37%. Så er der nogen, der henter. Så er der nogen, der henter nu. Er det jer? Er det jer? You don't change your mind about where we're going this time. Ej, kom nu lidt. Fucking slaver. Tag nu penisen for satan. Festival. Igen. Nej. For helvede. Jeg var nede i export. Du er ikke så dårlig. Nej. Hvor meget er eksporten? 1100. Nej. Jeg er på 2410. Ja, jeg har ikke. Jeg forstår ikke, der er mad til mine mennesker. Nu er jeg lige med.
Ej, hvornår bliver den penis transporteret? Kom nu. Vi har fået en envoy. Go, envoy! Okay, hvad er det, jeg trader mig til? Jeg synes, det er, hvad er det, jeg trader lige nu. Så jeg trader federe fra de der. De bliver faktisk ikke her, men jeg vil godt til ikke. Det bliver bare en del. NOOOOO! Jeg døde. Ja! Men åh, puste af. Det er 39. Hvor gammel er du? Åh, nu må lige. Please retire. Hard landing. Happy birthday to you. Jeg er 33. Ja, der er jo et eller andet galt, det er der ikke. Jeg er fuldstændig galt. Det er en søndag, jeg var 6 år. Jeg har en mistanke om, at man ikke mening. Kan. Min gang med mere mening, det er også jeg byde som 32 år, var det ikke? Jo, 32, og min søn var 10. Det giver mere mening. Hvis I stjæler min penis raider, så bliver jeg sur. Ej, der må sgu da... Der er primis tilgave med den der obelisk. Ja, det er jeg fandme gerne til. Hvorfor er der ikke nogen at hente penis? Fuck, det er dyrt, det der large obelisk, mand. 2000 food, det har jeg ikke. Penis. Er du ved at bygge en obelisk, eller hvad? Ja. Hvor mange skal lige være til at hente en penis? Nå, 4, det synes jeg nok, synes jeg. Hvad for en bygger du? Står der heller ikke. Så jeg kan fortælle dig, når de har hentet penis. Okay. Ja. Så er det måske også med at hente penis. Koster bare lige ret meget mad, men det er jo fint nok. Ja, det ved jeg. Ooh, enemy found! Nice! Stonecutter, hvor har man? Skal man bruge en stonecutter til det? Ja, man skal også bruge en stonecutter. Hvordan skal vi bruge en stonecutter til det? Ej, gotta be fucking kidding me. Gotta be fucking kidding me. Stonecutter. Det er aldrig mere, end vi har fundet. Hvordan går det her? 24%. Ja. Ja. Det var min. Den der dimmer der. Med. Vi er 40% på LP minus. Hvad var det? Jeg er på minus 15%. Minus 15% på din BMU? Nej, altså minus 15 i prestige. På grund af, at min far er døde. Jeg ved godt, at jeg var awesome, men alligevel... Nej! Nej, min høst kommer til at fejle! Fuck, det havde jeg ikke brug for lige nu, da jeg lige har brugt 2000 på det der... Ja, det der ubeviskede er det. Fuldstændig ja. Mundtaget. Det havde jeg altså ikke brug for. Nej, det kan jeg godt se. Your prestige. Prestige is det rising. Der, jeg tænker. Jeg er på... Oh, shit. Kan jeg nu? Hvad er det på? Jeg er på 102. Åh, din hacker. Jeg er på hvordan? 60. Det skal jeg lige se bagefter. Men nu skal lige... Hvor er giver din flamme? Please. Propaganda! Åh, den giver mig 25! Jeg havde den der på 100 af den 11. Men min penis-statue er ikke ankommet endnu.
Nej, men det er nice. Og så skal... Yes, så kommer penis statue. Give me penis. Hvad er objektet egentlig? Det er, at først og fremmest, så skal du build the prince wall. Du bygge den der, så skal du også bygge den der. Nej, så kom til at vinde her før mig! Nej, nej, fordi jeg har ikke dealet with the Libyan raiders endnu. Nej, det har jeg altså. Du kommer nok til at vinde den før mig alligevel. Så når man på en ny måske engang bliver færdig. Måske ikke. Jeg kan deale med det lidt i Invaders lige nu, men jeg har ikke bygget det der netspil nu. Det var måske lige overkill nok at bygge en large på i den her bane. Det var altså ikke noget, vi er færdige. Jeg kunne selvfølgelig bare gøre det her. Det var jo mulighed for, at vi kan lige få at indhente dig. Og det er min penis! Min penis er ankommet! Hvor får man... Den er? Cookies? Får man derfra? Cool. Nå. Men skal man så sætte din overseer til at bygge den, eller hvad? Ja. Hvor er min overseer, han er her? Nej, det er commander. Hvor er overseer, Niklas? Han er i hvert fald inde under første tab. Så. Ja, tak. Der kan du jo klikke på ham. Your prestige, your prestige is rising. Hold nu kæft, man. Men jeg er på 124. Hold nu kæft. Hvor er han? Overseer, der, fanden. Er det virkelig dig? Ja, men Brando vil give mig 37. Er du da vanvittig, mand? Min penis-statue, for satan! For helvede, jeg skal bygge en penis-statue, og den her pyramide, den har, skal bare være færdig også, mand. Nu har vi ikke en large pyramide, den skal bare blive færdig. Jeg er ikke noget. No, an ideation failed. Ja, det var så lige det, der skete for mig før, da jeg brugte 2000 bud på det her bøsse-statue der, eller penis der. Og så failede den kraft helvede, mand, det var irriterende. Jeg kunne lige så godt fiske mit eget anus med en kæft, og det ville have været bedre. Det ville ikke være dårligt i hvert fald. Ej, det er faktisk godt, han. Ej, så er der plague. Big penis, big penis, big penis, big penis, big penis, Vader attack, bit. Oh shit, folk de spurter bare. Nu. Big penis, big penis, big penis, big penis, big penis, big penis. Vi er blevet 34. Simpelthen, det er dumt. Ja, det er det stadig efter mig. Ja. Gerne. Your prestige is rising. Is rising. For satan, penis-statue, mand! Hvor er den her? Ham her, han sidder bare med sin fede røvdyr. Og der er nogen selv nogen, der går hen og klarer det her overskig. Ham er overskig og obeliske fra mit eget hus, ikke godt? Det er det, der sker lige nu her, ikke godt? Det synes jeg bare lige, du skal være klar over. Jesus Christus, fucking hen, den obelisk, mand! Hold kæft, den giver jo den oppe 44 nu! Jamen, jeg vil da sige, at mens jeg så arbejder min pyramide færdig. Jo, jo. Åh, de gør begge dele på én gang, mand. Hold kæft, hvad det er for noget. Nå, så... Øj, jeg flytter penisen. Jeg har ikke fundet ud af, hvad det er, jeg skal... Jeg har ikke noget med. Jeg er på nede med. Det er ikke så godt.
Nej, det er høst nu. Så de er forhåbentlig, så får jeg den i morgen. Så, raise the penis. Raise it. Åh, oh, jeg har fået carriages nu, så de kan ride rundt i dem. Wow. Oh, I'm done. I'm good. Yeah? Yeah, I agree with that.